Når du bruger din barnesele, er det vigtigt, at den sidder korrekt både i barnevognen og på barnets krop. Den skal være strammet godt ind i bunden af barnevognen og også på barnets krop. Det gør du ved at stramme den godt til, sådan at madrassen bliver hævet ind i siderne. Først skal du sørge for, at selen passer til dit barn. Det gør du ved at justere stropperne. Selen skal sidde fast, men ikke stramme barnet. Spændet skal sidde så højt op på brystkassen som overhovedet muligt. Her sidder spændet korrekt. Barnet kan ikke komme ud over. Husk at justere selen hver gang, at dit barn skifter tøj, f.eks. fra vintertøj til sommertøj og omvendt. Barnevognsseler er forskellige, og det er derfor vigtigt, at du altid læser brugsanvisningen, så du ved, hvordan din barnevognssele fungerer. Generelt skal du altid vurdere, om dit barn passer til barnevognsselen. Man siger, at en barnevognssele passer til barnet af 3 år, men hvis dit barn kan begynde selv at tage tøjet af tidligere end 3 år, er det tid til at stoppe med at bruge barnevognsselen, da den ikke længere yder den sikkerhed, som den skal. Barnet kan fx tage armen ind under skulderstropperne og derved få barneselen helt eller delvist af. Tænk altid over søskenderisiko. Lad aldrig dit barnevognssele lægge, så et ældre barn kan få fat i det. Selerne kan blive viklet rundt om halsen på det og dermed udløse en fare.